Go to Humane Labs. Hvad fanden er det? Hej Max! Åh, du kan altså ikke komme op til mig nu. Skal du med, Jokke? Jeg har lige ringet efter min egen bil. Okay. Så kører vi bare. Jeg elsker det horn, lige når man kører forbi en. Mhm. Kør ordentligt, Steffen. Hack the security panel. Hvad er det, du laver, Jokke? Du er dernede. Ja, jeg er kommet ind. Sådan, mand. Fuck, det er fedt. Steal the supplies. Det kan du fandme tro, jeg skal. Er det den der, det der suit, man får herinde? Ved du det, Jokke? Om hvad for noget? Om det er det der suit, man får? Nej, det tror jeg ikke, det er. Wow! Åh, nej. Shit! Du var lige for hurtig på aftrækkeren, Jokke. Eller ikke hurtig nok. Dø med dig! Son of a bitch. Hvor spor nu du henne? Udenfor. Åh, der kommer flere der. Shit, ham har jeg ikke set. Du går bare foran, Jokke. Vil du gerne dø igen, eller hvad? Die, potato! Jeg elsker den slasher-mission, der er herinde. Sådan. Det var den ene. Deliver the supplies. Der kommer enemies igen. Ja, nu er det et andet våben, du skyder med. Fuck! Fuck! Det fandt jeg ud af. Dang, girl. Der står en mere derovre. Nu fik ham. Det lyder som små mus. Ja, shit. Hvad fanden? Er du okay? Eller en lille delfin? Det ligner også en delfin. Prøv at se dem. Vi kan godt køre med dem, ikke? Det er bare ud i bilen. Ja. Shit, min bil den holder om på den anden side. Kan vi kravle heroppe af? Kan vi godt. Tager han med mig? Det gør han. Så kører vi fandme. Der er altså helikopter også nu. Ja, det skider jeg på. Vi kører bare. Kør. Hvad laver du, Jokke? Shit. Du. Væk. Du er så sød og blød. Du er så sød og blød, en lille Maxen. Max, kom her, lille ven. Du danser med numsen, fordi du er så sød og glad. Det er 20 meter igen. 10 meter. We did it. Det kræver en high five. Selvom min supplies den er helt oppe i toppen nu. Den er helt fuld. Næsten. Vi tager en mere. 75.000 value. Sweet. Det var ikke meget. Det stiger da i hvert fald. Men behøver jeg være mit eget CEO, for den stiger? Nej, det gør du ikke. Du skal bare være inde i... Eller du skal bare være online. Supplies are on the move. Oh god. Men supplies are on the move. Vent lige. Hva? Ja, vent. Hvorfor det? Vi skal lige noget. At vi kan blive nødt til at tage den her, det vil være hjælpsom. En helikopter? Ja. Okay, hvorfor sætter jeg mig derind? Kan man ikke gå derop? Nå, det ville den ikke. Der har vi heller ikke været endnu med CEO. Jeg tvivler på, at der var nogen, der kunne finde frem til de her steder, hvis der ikke var waypoint. Altså, hvis det bare stod navnene. Altså sådan, go to north, kalder 4 way. Nogle af dem ville jeg godt kunne. Shit. Take out the helicopters. Ja, han er i gang. Den kan sgu da ikke køre i vand, den her. Kan den? Jo. Jo. Det er jo ikke fordi, den sejler særlig hurtigt, den her. Nej, så ellers kan vi jo også bare stige ud og så skyde med bazooka. Wow! Hvad fanden? Hvem eller hvad var det? Hvad fanden det? Det er sådan nogle dernede. Jo, mand. Fucking bitch. Mand. For fanden. Jamen, det er jo pissigt til. Lad os nu bare være... shit, det ser ud som om jeg kommer til at klare det hele alene. Men jeg har det, vi skal bruge, så jeg venter sådan set bare over jer. Jamen, jeg er på vej, Joachim. Hvad er det, vi skal her? Vi skal have de biler her. De her to insurgents. Okay, jeg har lige taget en helikopter ud. Du skal tage den jeg bakker ind. Jeg troede, der var pil over, fordi der sad en inde i. Pff. Sådan. Og så skal vi bakke. Got it. Ja, jeg hjælper. Ja. Jeg bakker bare her, bakker bare her. Sådan. Go. Hvorfor kan du køre så hurtigt, Jokke? Er du et svin? Det ved jeg ikke. Jeg er et møgsvin. Okay, du er omringet dernede, Steffen. Ja. Det er det, jeg siger. Jeg er pisse uheldig. Jamen, så skynd dig her, så skal jeg nok køre bær. Steffen, ikke kig i chatten, når man kører bil. Det kan man blive blind af. Jamen, det er det. Det skal man passe på med. Så især, når jeg kører så ringen, som jeg gør. Det får man en betændelse i hornhænderne. Om hvordan er det, jeg kører?
Sådan. Du skal nok skubbe mig ud i hvert fald. Nej. Jeg vil godt se, sådan som du kommer rundt i sving. Det var en dum placering, jeg fik lavet mig. Ja, det... Det gik. Hvorfor kører du så langsomt, Steffen? Jeg har speederen i bund, du. Men nu er det jo her, vi skal passe lidt på. Okay, de kører ud over, så der er ikke ret meget at passe på. Ja, så rammer jeg lige et træ. Kæft, hvor er jeg god. Hey! Der er en, der skyder efter mig! Jeg kørte ham ned. Kørte du ham ned? Ja. For helvede, mand. Svin. Åh, nej, Steffen, du ramte mig. Jamen, du gik jo ind foran. Nej, jeg nåede ikke at få bilen ind. Nej. Sådan, mand. Jeg har fået en invitation, så trykker jeg kryds, så står der no invite. Kan du prøve at invitere igen? Hvorfor gjorde du det? Det er godt nogle gange, det er fucking irriterende. Kommer du hente mig? Ja, jeg kommer og henter dig. Hvad fanden? Jeg har nogle problemer med en, der hedder Kento. Det kan jeg se. Uno Bumadora Skalfin. Magne, han hedder Ubuntu Help Guy. Sådan, jeg fik ham. Kan du komme og hente mig eller noget, fordi han plukker mig igen, når han spawner. Er I SEO eller hvad? Ja. Må jeg bede om en invitation? Skal vi køre hen til din bunker? Ja. Kan I komme og hente mig? Wow, okay. Jeg tror, jeg finder en anden en at køre med. So you can fuck off. Steffe, der står, jeg ikke har fået nogen invitation endnu. Jokke? Til hvad? SEO. Har du en chopper? Joachim, så gider jeg kende nogen bil. Hvor fanden skal vi hen? Vi skal helt derned. Steffen, vil du skrive til ham Kanto, at de behøver ikke lige slå os ihjel. Vi skal nok holde os fra dem af. Er det danskere? Ja, de er danskere. Holy. For satan, de er allerede efter os. Prøv lige at låse jer fast på nogen, mand. Så er væk med jer, motherfuckers. Der er en helikopter, jeg tager den. Okay, jeg har fundet den ene af dem her. Hvor fuck er de henne? What the fuck? En skolopender? Hvad fanden der er det? Der er sådan en kæmpe stor firebenet ting. What? Jeg har fundet en. Har du fundet en, Steffen? Nej. Steffe. Tager ikke lige den der helikopter? Jo, der er ikke nogen, der kan skyde derfra nu. Er der nogen af jer, der kan se den tredje? Nej. Nå. Vi kan da prøve at gå rundt jeg og kigge. Jeg har været ovenpå. Her er en. Heller ikke så der er en. Jeg har fundet den. Godt. Godt, Sofie. Sådan, mand. Så er vi dem, der er smuttet. Sådan, mand. Jeg skal ind på forsiden. Sådan, mand. Vi gjorde det fandme, guys. Nej, jeg crasher. Oh nej. Bare du crasher lige ned. Altså, Joachim, jeg regner med, at vi tager din helikopter. Hver gang. Jo. Du skal fandme ikke tage forsiden. Nej. Det tager jeg da heller ikke, når du siger sådan. Dips. Ui. Er det ham der er Kanto? Næ. Rokos Laf. Jeg kommer nu. Jeg tager forsædet. Sådan det. Du kan bare tage bil. Kan bare tage trappen op bag. I dag da vi ude cykle, der sad jeg fast op i skoven. Men Sofie, det er jo altid noget, der ikke er bjørne her i Danmark. Ja. Ellers så havde det været en lang nat, hvis det var. Steal the supplies. Hvad er det for nogle supplies? I don't know. Er det de her vogne herinde? Nej, nu fik jeg lige pludselig 4 stjerner efter mig. Det går bare, det var Sofie, der gjorde det. Ej! Hjælp mig! Jamen, jeg kommer nu. Jeg har ingen idé om jeg er på rette vej. Fuck, der er mange, når vi skal køre i tanks. Skal vi? Er det tanks? Ja. Yeah. Er det ikke de der lastvogne? Nej, det er en tank. Nej. Der er også noget helikopterværk. For fanden da. Hvad for fanden da? Nå ja, det er en tank, ja. Her kan godt se. Sådan, jeg tager den nu. Hvis ikke jeg dør. Krydser fingre. Come on, Steffen, you can do it! Kan I køre ind? Hey, Steffen, prøv lige komme her. Hvor er du? Jeg er lige herovre. Kan du køre her bag? Nej, det var alt for stort. Eller, jeg er alt for stor. Jeg er alt for stor. Kæft, mand. Det lyder bare... Help me! Oh. Sorry. Jeg kigger på. Skal videre. So you can fuck off. Der er en Hydra i luften. Og den er vel sikkert efter jer. Ja. Nå, gudskelov, det er Anton Lewis, så der sker ingenting. Nu kommer der nogen. Der kommer en... Jamen, skal jeg ikke bare køre, Jokke? Jo, I kører bare. Der kommer en motorcykel. En motorcykel, jeg ved ikke om det er...
Jeg kører bare. Det er en, der skal nakkes. Jeg skyder bare alle, også almindelige biler. Væk med jer alle sammen, man. So you can fuck off. Er du med, Sofie? Ja, det er. Ja, jeg kører foran dig. Ja, ja. Jeg skulle lige lokalisere dig på kortet. Jamen, du skulle bare lige være sikker. Det er beskudt. Wow, der er en på motorcykel. Ja. Det er mere mig, der skyder alt og et. Skyd ham på motorcyklen. Sådan. Min tank, den er snart død. Er den? Ja. Min fejl ikke. Ham på motorcykel, han skød tre bazooka skud efter mig. Hvorfor fanden gør han det? Jamen, så rammer jeg et skilt, og så drejer tanken tre gange rundt. Wow. Jamen, for helvede, mand. Er ham i på motorcyklen, der stadig? Ja, han er bag mig. Ja, han fik mig. For helvede, det er fucking nar, mand. Nu er han jo efter Sofie. Er han... Kan du skyde for ham, Sofie? For helvede. Jeg kan da prøve... Kan du vente rundt og skyde? Ja. Gej nu! Fucking... Væk ham! Sådan. Fuck, det er vigtigt. Godt, Sofie. Taber. Kan bare komme an. Godt. Bare blive ved. Nej, min tank er snart færdig, fordi han skød på mig. Jamen, det er jo det. Fuck ham. Det skal bare have to-tre skud. Og han på motorcykel, så er den bare færdig. Fucking bitch, mand. Godt. Sådan, mand. Godt, Sofie. Mange tak. Hvad fanden? Jeg fik ham sgu da. Sådan der. Dang it. De fik hinanden, Steffen. Må jeg komme med? Ja. Tak. Øj, der er mange, mand. Eliminate. Det skal jeg lige lov for. Skyd dig ned, Jokke. For satan. Han sprang min bil i luften igen. Shit. Jeg har et supply herhen, tror jeg. Come on, let's do it. I'm coming. Jeg har fucking ting efter mig. Det er enemies, der skubbede mig. Sorry. Hvor fuck er det, hvis jeg nu skal finde det henne? Jeg tror, Jokke han har den anden. Der er kun to. Der er kun to. Jeg har ikke noget. Jeg har heller supplies. Ikke noget. Jamen, jeg bliver... Kan du ikke se det nede på mappet? Nej, jeg kan ikke se det. Fordi jeg bliver ved med at dø af en eller anden fucking nar. Shit, man. Der er to enemies efter mig. Jamen, for fuck's sake. Sådan. Så er der en. Der er stadigvæk to. Ej, man. Så er der... Kom nu. Dø med jer. Fucking enemies, man. Der er en der efter mig, Joachim. Jeg er færdig, Joachim. Kom nu, lorte bil, man. Nå, tak. Han fik mig om på vejen igen. Tak, Magnus. Han har da ikke nakket dig. Jo, det har han. Hvem er det, der har den ting? Det er Louis. Kør, Louis! Fuck. You got it, bro. Bare kør. Ej, man. Herhenne. Hvem er det? Der er en, der er efter mig. Der er en eller anden torsk, der er efter mig. Jeg fik ham. Åh, fuck, der er en hund, der har slået en prut, mand. Fy for satan. Nå, men vi får da en. Ser det ud til. En ud af to supplies, det leverer de. Ja, jeg er død sgu. Jeg kørte i forvejen. Det gik ikke.